か。Der skal jo min stang, den ligger der. Det er der. Og bare til Michael, han har, han kommer rundt. Hvor skal du hen nu, mester? Ja, det er fint. Det er fint, det. Ja. Ja. Han er også lidt farvet. Så fik vi også lige fanget en torsk. Fedt. Det var skide godt, mand. Hvor tog den ned ved stenen? Det tog, ja, stod et lille meter foran stenen. Den der sten der. Tog den lige ud i strømmen derude der. Ja. Det er så første fisk, vi har fanget der. Ja. Og vi har edderrømme fiske der meget. Ja. Ja. Er det sindssygt, fordi der, på et tidspunkt, vi var her, der plaskede det meget dernede. Ja, det gjorde det. Ja. Jeg stod og tænkte nu her. Altså, jeg lagde nogle gode plasker, og så drev jeg ind på dem der, og gode trække ligesom der ting. Der skal stå en fisk, ja, altså. Ja. Og det gjorde der så også.